Yo, what up, det er Dallas 9497 her. Det er Pim her. Og Mike her. Vi skal lave en reaktion igen i dag. Vi skal lave den på en Cardamom single, der hedder Bando. Bando, hvordan skal man sige det? Bando. Siger han you Bando? Know. Siger han Bando? Eller hvordan siger han det i den her? Jeg har ikke hørt den. Men kom der, mand. Hvordan siger han det her? Bando. Okay, Cardamom her siger Bando her. Okay. Og jeg har sagt til ham, han må ikke fortælle mig, hvad sangen handler om. Men med den forståelse, jeg har af ordet Bando her, så vil jeg sige... Du må du ikke sige, om jeg har ret, eller om jeg tager fejl. Det må du ikke okay. sige. Så i mit hoved, så må det jo handle om det her forladte hus ude i et eller andet ghetto, et eller andet sted, som bliver det her trap house her, hvor at alle deres pistoler og Bricks. Stoffer og ting og sager er derude. Jeg ved det selvfølgelig ikke jo. Det kan være, han bruger det på en anden måde. Nogle gange så er rapper kreative. I don't know. Men hvis du ikke har andet at sige, så tænker jeg faktisk bare, at vi skal i gang. Ja. Yeah. Let's go. Skal vi høre den? Ja. Jeg er spændt. Han har hørt den, og jeg ved faktisk ikke, om han kan lide den eller ej. Det må jeg ikke høre. Det siger jeg heller ikke. Sindssyge. Turn up. Jeg har lige sagt i en video, vi næsten lige har puttet ud, at jeg ikke bliver overrasket nogensinde over den her type musik her. Lige nu der sidder jeg faktisk med fornemmelse af, at jeg er overrasket. Ikke over teksten, men den måde det bliver sunget, ja, den måde, og beatet, det bliver gjort på. Og sådan nogle ting. Lige præcis. Det er virkelig forfriskende og lækkert at lytte til det her. Shit. Første vers. Ring ring trap trap be bando. Girl ain't gonna want them hats to be some Django. Whoop a club little no trap pass bro. Pull up a silly fucking Lambo. Fuck a silly my sindssyg måde også at skyt det var lavet på. At han ikke sagde skyt, men det var sådan en helt. Det var mere sådan en lyd og ikke bare ordet skyt, forstår du? Fordi det blev trukket på, eller hvad? Ja, det var, det var sådan, langt, var det ikke? Jo, sådan helt robotagtigt. Det lød ikke sådan skyt. Altså, okay. Det lød, ja. Hvordan fanden skal man sige det? Nej, nej. Fedt. Det er sindssygt. Først, hvorfor står der FA2CE? Men det er fordi, at på arabisk, når man skal bruge de her vestlige bogstaver her, eller hvad hedder det, så bruger de tal. Hvis der er noget af det der, no, så, er det der. Ja. Så er det der. Hvis du spiller poker, ja. Og du har fået, du sidder med et par på din hånd, eller du sidder med nogle kort på din hånd, der er en 3'er og en 7'er. Ja, okay. Du ved, færds af. Det er fordi, rigtig, rigtig mange rappere siger det her med sådan, at de er kun nede med deres dag 1'er. Og det er bare, du ved, altid løgn. Hvis du spørger mig i hvert fald. Fordi man ser altid de her rapper med deres nye rapper venner og sådan noget. De er jo ikke dag 1'er. Så egentlig så kan jeg slet ikke lide den linje der. Forstår du hvad jeg mener? Ja. Tror du han vil sige nej til at sidde og spise middag med Casey, Sivas, Reza, sådan nogen der? Benny. Det vil han ikke sige nej til. Nej. Men det er jo heller ikke hans dag 1'er. Du ved. Men ja. Og så kunne han nøjes med at sidde med ham der Danny eller hvad han hedder. Ja. Ham og Danny og ingen andre ved bordet. Og det er ikke af. Cuban links with Diamanda E. Nej. Kunne du ikke lide det? Der er ikke så meget hashtag se. Nej, man. Der er ikke så meget hashtag se skinner. Smag og behag.
Man har trang til at penge ud tigger. Hvis man skal sammenligne, så er det med en vinder. Det der, det var... Ja, anden vers kunne du ikke så godt lide i hvert fald. Har jeg sagt det? Har jeg sagt noget? Lidt det der... D-I-O-R på vores fødder! Ja, jeg synes det der, hvis man skal sammenligne, så er det med en vinder. Det er sådan, solen skinner på en vinder-agtigt. Det er sådan, det var meget... Mm. Men det andet er sgu fint nok. Det siger de alle sammen alligevel. Gucci om at flip-flops og... Balenciaga om at feed og alt sådan. Ja. Det var også lort. Nej, jeg kunne ikke lade være med at tænke på, at der var det der, der var ikke så meget hashtag se Skinner. Og så den måde det står på, C og S er stort, og så står der Skinner bagefter, så tænker jeg på CSGO Skins. Ej, ja. Og sådan noget. Jeg tænkte faktisk også på CS, da der var så det før. Ja. CSGO Skins, jeg kunne se det med det samme. Den der mega rare AVP, man kan få. Nå, ja, videre. Vibe er stadig ild. Ja, ja. Sindssygt. Lyder det, som han siger banjo? Lyder det ikke, som han siger banjo? Det ved jeg ikke, kom. Banjo, ring, det er lige der, vi gjorde det. Okay. Det er kun den ene der. Så der er en gang, hvor indspillingen lige er... Færdig. Ja, men der skal sound engineer sidde og lytte efter, og så skal han cut den ud og sætte en anden en, hvor man kan høre, at det er sagt banjo. Hvor svært kunne det være at sætte en ny banjo? Banjo. Det må ikke være banjo, det skal være bando. Det var Carmon Bando. Jeg vil gerne høre din holdning til det. Sindssygt. Ja. Ja, men igen, den her, den er måske også heller lidt med hen af den amerikanske stil. Ja. Igen. Og jeg, ja, jeg er absolut mest til måske amerikansk hiphop og, og sådan. Det er i hvert fald det, jeg hører mest af, så jeg kan godt lide at lyde, når jeg er lidt inspireret derfra. Ja. At der så er få ting. Det er sgu okay nok, at du måske lige lyder som banjo en gang, hvis det er det eneste, der er dårligt i sangen, altså. Og at han siger det der, hvis man skal sammenlignes med noget, er det en vinder, altså sådan en lidt nemt rim alligevel, men hvis det er sådan, hvis det er de to ting, som skal hive det ned, så synes jeg godt nok også, man er meget, meget dømmende og kritisk. Ja, helt sikkert. Så fra min side helt sikkert en kæmpe big up, og den kommer til at være på min playlist, den her, jeg kommer til at høre den igen, om mere end 10 gange. Mm. Fedt. Hvad med dig? Det er noget af det bedste, jeg har hørt fra Carbon af. Jeg synes, at den her vibe, han kører her, den er meget fed og sådan noget. Der var nogle linjer igennem sangen, hvor jeg sådan tænkte, du ved, sådan noget kan jeg faktisk overhovedet ikke lide. Jeg synes slet ikke, det er fedt, hvis man valgte at putte diamanter på sin AK. Det virker bare tåbeligt. Men ja, hvis man har for mange penge, og man ikke rigtig ved, hvad man skal bruge dem til, så kan man købe et 24 karat guldtoilet, eller man kan putte diamanter på sin AK, eller... Ja. Ja, du ved, det handler vel bare om at flosse, og så, ved, så er det næsten lige meget, hvad man flosser med. Ja, ja. Og så giver det, ja, så ved whatever. Den var cool nok, det er fedt, du kan lide den. Den er on to the next, man. Jeg kan ikke engang. Okay, det kan jeg ikke engang. Det var sådan helt blackman-agtigt. Det er cool nok, fint, du kan lide den. Det er slet ikke ekstravagant for mine ører. det er en helt anden verden, altså. Igen, tak for kommentarerne. Den her er nok den, der har været allermest efterspurgt på kanalen. Ja. Og nu fik vi reageret til den. Skriv, hvad I synes om den. Men hvad der faktisk nærmest er endnu vigtigere, skriv lige nye forslag. Det tager vi gerne imod. Som sagt, vi kan ikke nå alt altid. Vi forsøger. Nogle gange så har vi hørt sangene før. Hvis det nu er sådan, at en af os ikke har hørt den, så giver vi den stadigvæk chancen. Vi skal begge to øve os på, at vi ikke har hørt den. Og måske skal vi også blive enige om, at vi lige skriver til hinanden, hey, den her må du ikke lige høre. Og så må man forsøge at undgå det, fordi vi tager det egentlig meget seriøst, det her med,
Vi må ikke høre dem, før vi sidder her. Ja. Ja, det er lidt ligesom det konceptet med reaktionsvideo at gå ud på. Det var det. Bando, færdig. Vi er færdige. Der er der snit 8497. Peace. Synes du? Nej, er den ikke på lyd, det skal godt. Jeg har lige sat på lyd, så den ikke skulle vibrere. Jeg kan jo ikke. Enten siger den ding ding og vibrere, eller så vibrerer den kun. Du skal ikke vælge begge dele. Hvem tænkte, det var en god idé? Hvad er jeg lavet? Nå.